Der har hun lidt på vej ned igen og få slagkraften med igen. Men det var på vej, men det er klart, det kommer ikke. Sådan løber jeg ingen tid. Det er 6. omgang. Og Bertrand nyder sit øjeblik. Dette er hans stjernestund som fighter. Det er klart, Søren er jo højt rangeret på mange af verdensranglisterne. Og det ved Burton, inden han kommer til Danmark. Og kan han stoppe Sørens skalp, ja, så lige pludselig, så bliver han et kendt navn i den hele bokseverden. Og det er jo en kæmpe chance for ham. Ingen havde drømt om at se Mr. Perfect i sådanne problemer. Her igen, paraderne ikke skarpe tætte nok. Helt klart, den stil, som Burton han har, det er nok den modstander, som Søren havde allermest at bokse. Og Burton håner med ekstrem arrogance sin sårede modstander. Håner ham med alt i sit kropsprog. Føler sig suverænt ovenpå. Det kan blive Burtons problem, at han i den grad både for agter og ringe agter sin modstander. Han kan blive forsigtig. Søren rammer. Jeg tror, man bliver for overmodig. Han er jo langt ude på det overdrev. Se den der manøvre. Så meget selvsikkerhed. Det er som om Sørens slag overhovedet ikke bider på ham. Ja, men det er også det, jeg havde sagt med Grækis om, at det er også det, der skete i vælter, ikke? Han slaget ikke bider ikke på modstanderen. Og det er klart, nu skal han ned og tilpasse sig et vælter væk igen, og slagkampen, den kommer bare ikke på plads lige så hurtigt. Og igen leger Burton, lever op til sit tilnavn på sine bokseshorts, no respect, og stadig har Mr. Perfect problemer med at komme tilbage fra det uvejr, fra de tåger, det lager over, når går Mr. Perfect så hårdt på krogen. Det er 7. omgang, og de sidste 2 runder har absolut ikke været særlig muntre for Søren Søndergaard. I gulvet for en højre, han aldrig så. Hånet af sin modstander. Ramt meget, meget mere, end jeg nogensinde har rent, at han har ramt i en ring. Det kræver kolossalt vilje, Gert, at komme tilbage. Ja, det bliver svært for Søren, fordi Burton, han har åbenbart både et psykisk og et fysisk overtaget kampen efter Sørens guldtur. Og Burton ligger fuldstændig pres på Søren, og vil ikke prøve at lægge Søren komme i gang igen. Så hvis ikke Søren har det fysiske overskud til at stoppe Burton, ja, så er han nødt til at gå baglæns. En meget spændende modstander, Burton. Raffineret, hurtig. Elegant. Og hvor han dog lægger pres på Søren. Himmerne fighter giver kraftfulde hug. En af disse drivende miner, der altid ligger og flyder rundt i farvandet i professionel boksning. Og pludselig en dag kommer som her ind og chokerer en mester. Måske har Søren undervurderet Burton, efter hans rekordliste, ikke er det pæneste sagt, jamen altså, det er en rimelig modstander for mig at komme i gang på, og jeg arbejder allerede ind, kombinerer en fin kamp.
Flot. Det kan være Sørens ting, der gør, at Søren ikke er 100%. Flot, flot. På toppen. Flot, flot serie her fra Søren. 3. Puk, der går rent igennem. Udmærket arbejde, Søndergaard, der går helt ned på reservelager og henter, hvad der ligger. Børton angriber. Ja, det kan være jo se. Han er svær at komme væk fra, fordi Børton stepper til siden hver gang, Søren prøver at komme rundt om ham. Og Sørens vinkler bliver lukket af. Ja, det er virkelig et drama, må jeg sige. Spørgsmålet er, sker. Kan Søren vinde den her kamp? Det er, hvis Børn vinder sidste omgang, ja, så er det klart, det er meget lige kamp. Børton, anden, tredje, fjerde omgang begyndte at lukke op. Femte har Søren i gulvet. Sjette og syvende, meget dominerende i hvert fald i sjette, ind til Søren i syvende. Kom kraftigt tilbage i fighten. Dette er, har udviklet sig til et mægtigt drama og uventet for alle, ikke mindst Søren selv, denne rutinedag på kontoret, udvikler sig til hans livs største krise bag tårne, der har ramlet brænde ned. Børton har demonstreret. Søren har fået det skader over i venstre øje. Det var den. Paddy Børn prøvede at lappe sammen i ringhjørnet. Mærket hårdt af fighten. Trods det stadigvæk. I stand til på de indre linjer. Og hugge rent. Og i stand til at komme så sejt tilbage i kampen. Gert, at det nu er Børton, der bliver irriteret, bliver ramt af sin egen arrogance, fordi han kan ikke få det til at svinge helt derud, hvor han gerne vil. Jo, det kan han! Kanon højre rammer Søren mod vilje, stolthed, temperament. Så der er et langt minut tilbage. Holder ham på benene, og vi har sagt det før. Så såret, så mærket, så rystet, i så dyb krise er et minut kolossalt længe bag de tårer. Gert, et minut kan være som et år derinde. Det er det. Når man holder pause, så er det et minut, det er ingenting. Men et halvt minut deroppe, når man er i krise, det føles som timer. Og Børton kæmper vildt for sit livs stjerne stund, sit øjeblik, Søren. Dette er desperate slag. Stadig prøver han. Og gang på gang bliver han ramt. Jeg tror ikke, han kan vinde den her kamp. Ej, med to gulvture der. Ramt hårdt. På intet tidspunkt. Dominerende i fighten. Har sine øjeblikke naturligvis med sit enorme talent. Men. Har tilladt Børton alt for meget. Og Børton har været en overraskelse for alle. Ja, man må sige, Søren har vundet første halvdel af kampen. Og Børton har vundet anden halvdel.